Men det er også en første kamp, vi skulle lige have. Vi skulle lige have ham i gang. Ja, ja. Thank you.
Thank you.
Så er vi klar til at starte bindeleget. Jeg spiller på bord nummer 9 og bord nummer 10. I kan se lodtrækningen nede foran dommerbordet. I skal bare gå ud til jeres bord og gå i gang med dommerstillingen. Husk, at I alle vejer er et bindeleget A-skudspil, som alle går videre. Vi er også klar til at vinde nummer 1. Her kan man også se sin lodtrækning op i dommerbordet. I spiller på bord 11, 12 og 13. Så er det en vandflaske med, ikke? Jeg spillede på bord 16 og 17. Vi har spillet alle mod alle. Ja. Vi er også kun 5. Ja, vi skal se den første kamp. Det skal vi. Jeg fik kløer af mig tidligere. Det kører jeg ikke. Så har vi finale i herreklasse 5 B-skudspil, og bordet nummer 2 har vi Bruno Johansen fra Sangerborg mod Bruno Rosen fra Hvidovre, eller bordet nummer 2. Thank you.
I don't know if it's really hard.